hurtigst. Det er Man må ikke knase i det, man skal hele tiden have det sådan, at suge på det. Måske skal jeg gøre min klar en skraldespand. Ej, jeg skal altså lige hurtigt have en sove. Odense! Måske skulle jeg lige tømme. Ved du hvad, fuck, jeg bytter den bare ud. Det der er en glasrude, jeg engang har smadret. Så lægger min skraldespand. Meget sjovt, ikke også? Jeg vil se at spage på den, men jeg venter lige. Hvor er den anden skraldespand? Hvor er det? Skal lige have en kat. Han jøler, jeg skal lige have noget kæp på. Pølse. Er det derfor, du ikke var inde på Skype i lang tid? Hvad? Er det derfor, du ikke var inde på Skype i lang tid? Ja. Jamen, det er også på det, min computer er fucking irriterende. Men altså... Vi skal også lave nogle Gaia-video senere. Nu kan jeg lige logge ind. Fordi, vi ved, hvad vi egentlig holder telefonen med på. Det er hans computer. Vi holder faktisk ikke noget. Den ligger faktisk bare oven på min computer. Det er fucking awesome kamera. Nej! Ja, what the fuck. Okay, når vi ser noget på 3. Fucking shit, nu er jeg faktisk bange for at brække mig. Fucking sygt bange. Okay, er du klar, Nikolaj? Fuck, du er heldig, du har fået så lidt sukker på dit shit. Men vi skal have noget musik på sådan. Det der mindst sukker på, og det der er stærkest. Nej. Ja. Vi skal lige have noget musik på. Damn! Er det Trille? Det er Sud, der rører om den dør. Der kommer det der. What the fuck? Altså, vi skal lige høre den her. What the fucking heck? Og så kommer det der. What the fuck? Nej! Det er kun var bjerget, det der. What the fuck? What the fuck? Bring us! Nej, what the fuck? Vi skal lige have noget musik på, når vi lærer. Vi skal have det final countdown på, mand. Det er altid det. Hunden, den kommer bare lige med det. Ja. Jeg har ellers Spotify dernede. Fuck af! Fuck af! Skype. Det er mig, der bruger ikke til der en gang. Det er jeg ikke engang se, hvem fuck der ringer til mig. Nå, men jeg har raps. Jeg har raps. Jeg har raps. Der er også noget pulver i. Ja. Det er der på slikkepind. Er der pulver i? Hvor er du ude? Der er ikke noget pulver på. Jo, der er i min. Nej, det er det, der var slikpinden. Ja! Det er det der lort. Okay, hvad siger det er det lort der. What the meget? What the fuck? Okay, vi skal lige døbe den gang. Nu skal jeg være rigtig awesome. What the fuck? Så er der bare sådan, der er pulver i min. Hvorfor er det lige området? Vi prøver lige ganja, man. Nej, fuck det. Jeg har en god... Eller vi sætter den på. Jeg har en fucking syn. Eller vi sætter den på først, når vi er i gang. Lige før vi spiser det. Nej. Hvad for en? Nej. Vi sætter den her på. Ej, okay, fucking... Vent lidt. Nej, vi skal på YouTube. Men er vi på YouTube? Ja. For helvede, Nicolaj. Det var sjovt. Lige før vi spiser. Nej. Nu skal jeg nok køre med den om. Måske skulle man lige skrive det her før. Nu man kommer til at se på. Der var den. Stop. Ja, nu skal jeg også lige finde den. Nej, Nicolaj. Nej, det er ikke den.
Men jeg skal lige se. Du sætter den ikke på. Ja, det er den. Er den første? Ja, det er den der. Når vi spiser... Nej. Nej! Jeg fik nok ikke Okay, lort. Okay. Er I klar? Nu skal jeg godt til første. Det bliver det shit. Køb det! Det er surt, mand. Holy fucking shit. Er det ikke surt? Ja, iskold bare. Oh, fuck! Iskold! Ja, iskold. Ja, iskold. Fuck det. Fuck, det er surt, mand. Ja, iskold. Du ser bare iskold. Fuck, jeg ser bare iskolden. Ej, jeg skal overhælde den travkold. Føj for helvede. Iskoldmesteren her. Ja, okay. Stopper lige under musikken. Nu kommer der noget. Oh, fucking shit. De voksne er så kloge. Det er løgn. Ja. Så er man ikke... Kom nu. En mester iskold. Ups.